Hej, i dag er det en sommerhustur i Lønstrup. Så lad os bare komme i gang. Her ligger huset, og her er nogle forskellige stole. Her er bil, og så er der, så er der sådan nogle små bænke her. Der er faktisk en lille bold. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Nå. Så er der en lille bænk til småbørn, og en stor bænk til voksne. Lidt indenfor. Nu skal jeg vise køkkenet. Det er lidt lille, men det er fordi, at der er faktisk det er ret lille hus. Det er nogle varer, det der. Nu skal vi prøve at tage noget mad med. Her er vores forældres seng, og herinde der er mig og Sofie sove. Her der er der et lille toilet. Min far kan ikke engang være herinde. Det går nok, ikke? Jeg ved godt, det var en lidt kort video i dag, men der skulle jo bare en video op, fordi at der har ikke været en video op i snart 3 uger. Så tusind tak fordi I så med, det sætter vi rigtig stor pris på. Husk at give et like og subscribe, hvis du godt kan lide den her kanal. Hej hej!